Kaslina! God bold, Katja. Det bliver derinde. Og når så Færge har bolden, så støtter ned mod og gerne vil have den videre. Og det kan godt være, hun spiller, det kan godt være, hun ikke spiller, men det er mere bare noget. Og Færge har den, så kom der op fra den. Hvis det her det er deres forspiller, så står den her og løber imod, så er det gang til at bare endelig. Man gemmer sig lidt bag benet. Og hende har 16% mod hjernen, og så har hun bolden lidt rundt foran den. Så vil jeg have bolden her. Luk hullet der, Mette! Og ind. Hjælp hende, Agnete. Lad os gå over til hende. Ja. Det klarer vi i pausen. Vende! Vi får helt anden vej. Den lige stod ude. Du skal. Slå den over. Samle op. Hun griber Agnete, eller Bette. Med! Lind, det skal gå hurtigt! Den, de stod i bag, yes. Tager I derfra. Igen, piger, kom vi ved! Spiller Trine! Sådan! Helt bredt dissing! Bliv bredt dissing, bliv der! Bliv! Så kommer Trine, også i orden. Så kommer Piger bredt! Hun er der, Gry! Anita har ikke en eneste. Amalie, et eller andet løb! Fremragende lagt af deroppe! Flot! Godt genåbret, Amalie! Godt kommet ind bagefter dallet! Flot! Husk, Anita, op og have en mand. Mia er fri. Louise, Dali har en hver, yes. Louise, hvem har du? Har træeren. Frida, ind imod hende, Kaslina. Dejlig pres derovre, Amalie. Det så godt nok modsat side. Deres venstre, klart forsvar, og der er højre bak. Får den der strøm i begge sider af, og vi går i panik og skyder lige ud af. Det kommer ind på, hvem er det, der er den ringeste forsvarsspiller? Ja, det er ikke
En eller to af det. Når det bare sat på dem, der var værre. Og det er nogle gange, så kender man jo sine modstandere. Fra en tidligere kamp eller andet. Det mangler I. Bravo, du kom med i feltet, Alicia. Flot spil. Forleden over. Super godt her. Hun er der. Så kommer vi. Kom afsted, Helene. Skal han ned. Så kommer Helene. Kom bare. Bare hjælpe hjemme. Godt her. Fint da. Der ligger en her bagved dig. Alle, der lige kom lidt for sent. Den kommer dybt over. Kom her. Det er godt der. Dejligt at komme med, Alicia. Flot der, Alicia. Videre, Katarina. Videre op fra Amalie. Yes. Kom bare, Simone. Vi var bare op. Louise er over i siden. Men frem, og så kigger du op, Gry. Ikke? Prøv at kigge op på Trine. Hvor sjovt. Videre rundt på Pilgaard. Ture, når du har mulighed for det, søg dybt ind mod mål. Bare gå det simpelthen. Du har ikke til at slænge det. Det er muligt. Nej, med det. Op og stor. Og så... Kom. Ja, ind med en bold og modstander. Sådan. I orden. Bellenbo, du tager 39, ikke? Ud af, Rita. Kom med. Bette. Kom med. Videre, Amalie. Sådan. Ja, det er orden. Godt, Trine. Okay. Plads igen. Kom op, plads igen. Kør den bare, Alicia. Bare, ro. Bare med op, Via. Jeg skal. Okay. De har mange deroppe, Og kom der, Melda! Godt opfordret, Sofie! Dejligt fuldt op. Super opfordret op, Sofie. I går, så var der en eller anden meter, men målmænd diskuterer noget beslutning. Det er ikke dem, der er
Hvad sker der? Ja, ligesom. Sidste ende ved den amerikanske fodbold. Bane med. Brug farten, Bane. Brug farten. Bliv bredt. Dissing. Og så i fødderne. Og så skal den udfordre. Snakke. Godt, Lisha. Ind på den. Bare til den, Gry. Pilgaard er der. Lisha, vil du ikke godt kigge på hende? Så falder du lidt ned, Bane, nemlig. Sådan, godt. Lisha, ind på hende. Ind under. Afsted, Pilgaard! Spiller nu bag, ikke? Spiller for småt. Godt, Sofie. Ja. Må ikke lov til at gå ind i feltet. Det er din opgave. Møde hende ude i feltet. Det er 2, vi er der. Læg af til Gry bredt. Selvfølgelig. Bliv der ind, Simone, bliv der! Amalie, det er dig, der har deres bak. Ja, bliv ved! Jamen, det er 3 Amalie! forbi. Med frem, Allen! Kom på! Jorden! Fin tur der! Du skal med, Dissing! Godt, vend rundt! Jeg kaster ind i den, Kaslina! Det er fremragende igen. Dejligt godt med, Lisha! Godt hold presset oppe. Dejligt, Sofie. Godt hold i den. Hold